YouTube, og i den her periode skal vi spille Let's Play Minecraft. Lad os begynde. Yay. Vi startede et godt sted med får og sådan noget. Hvis jeg har 103, så kan du begynde at drikke det der får. Ja. Kom her, lille får. Kom og dø. Ja, og jeg spiller med Specs på BDCraft. Der skal nok være et link i beskrivelsen. Så jeg vil gerne have den her tekster bag. Jeg undskyld, jeg hoster lidt. Det er lidt for køl. Meget. Ja. Dumme hurtige får. Sådan. Og hvis I har nogle forslag til, hvor vi skal bo, om vi skal bo under jorden, om vi skal lave et hus, f.eks. i en ørken, eller hvor vi skal gøre det, så må jeg meget gerne skrive det. Nede i beskrivelsen. Eller nej, kommentaren. Ja, yeah. Det må I meget gerne. Fordi jeg ved ikke helt, hvad vi skal bygge eller lave. Hvor langt væk er du sådan cirka gået? Nå, jeg kan se dig. Det er lige meget. Jo. Jeg går bare rundt og nakker de her får. Hvor meget ud har du? Jeg har 6 stykker ud. Jeg laver en pickaxe. Ja. Gør du bare. Hvor mange får kan der lige være her? Altså, du skal bare se 2, så er den op til 2 senere. Nå, okay. Nu har jeg 7. Kom med tilbage. Så var det kun et stykke kul. Nå. Nå. Jeg fandt noget kul med min. Der er en af de sætter. Ja. Smid. Ja, og indtil videre må jeg lige leve med, at der er lidt mørkt her nu. Indtil vi lige finder noget mere kul, så vi laver fakler. Vi kan godt lige lave fakler ud af det her stykke. Vi kan spare på dem. Jeg fælder træer lige nu. Jeg kan også lige sætte dem op i. Og ja, jeg har Optifine, så jeg... Ja. Lækker mindre. Og kom lidt. Lige til. Hvad er der? Det gik meget, meget stærkt. Ja, sådan der. Gider du samle nogle sheets? Så vi kan få ja. Jeg er sådan lidt alt samler. Okay, jeg er 36 koblestone. Det vil være nok. Ja. Indtil videre i hvert fald. Jeg har 14 sheets. 14 sheets har jeg. Okay, skal vi prøve lidt videre? Ja, jeg finder lige det her træ færdigt. Hvad for en vej skal vi gå? Jeg tænkte, om vi skulle prøve den der vej. Ja. Jeg kan ikke løbe. Altså bare lige så I ved, bare lige så I ved YouTube, jeg gider i hvert fald ikke bo uden sådan et vand. Mm-mm. Der er en kylling der. Hey. Har du det svært? Nej. Jeg havde sådan en kylling i hele tiden. Undskyld.
skal slå PvP fra, for den så. Okay, jeg fik fjeren, og du fik kylling. Ja, vi skal lige vente til vi kan starte den. Og læg. Så. Der er flere kyllinger. Yay! Jeg laver altså lige et svær. Okay, det gør du bare. Bare stil svær. Yay, et æg! Vil du have det? Nej, det behøver jeg ikke. Ej, det der er et sejt lille grotte her. Åh, læg. Ja, det er så også det. Den der texture pack for Minecraft til at lægge lidt. Skal lige lave det. Kold! Kold herover. Ja. Masser af kold. Der er i hvert fald 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker. Og så er der også et over på den anden side. Kommer du herover? Ja. Hvis du kan se mig. Og læg. Kom her. Der er i hvert fald et kul her. Ja, det var også på den anden side. Som jeg sagde. Der er også hernede. Må jeg få en pickaxe? Hvis du har det. To steam pickaxes. Yay. Jeg har et halvt liv, eller halvt mad tilbage. Jeg laver en år. Okay. Læg lige det mad, du har i. Ja. Tak. Kul. Ah, jeg begynder med mit liv. Du burde kun miste halv liv. Altså, alene med dit liv. Ja. Ellers så tage en kylling i ovnen. Ja, jeg er et andet sted henne lige nu, så. Host. Hvor var det, du sagde, der var mere kul? Det er om på den anden side, hvis du sådan. Ellers så kan jeg komme op og vise dig det bagefter. Ja, der er en mine her. Jeg ved ikke, om den er så er det stor. Der er vand nede i den her mine. Hvad skal jeg bruge vand til? Nå, det er du. Det var altså en refleks. Hvor går jeg? For jeg kan høre den. Ja, jeg kunne høre den. Jeg tror lige, men det er for højt for jer. Jeg er ikke kul. Den er ondskaben selv, den edderkop. Det kan jeg godt sige jer. Kan jeg slå den her? Nej. Der skal jeg godt nok ikke slå. Kul. Nå, jeg er vildt. Lidt forvirrende mine. Hvis jeg lige kunne ned til mig. Kom til mig. Der er en masse kold, men en edderkop. Den har en eller anden. Ej, den går ind i muren. Dø, edderkop. Og der er meget øjen hernede. Hjælp mig. du er lidt dumt. Nu dør jeg snart. Enderman! Jeg vil op. Hjælp mig. Jeg har brug for hjælp. Jeg er nede i sådan en lille kløft. Den er ikke så dyb. Jeg er nede i min. Nå. Kan man tippe af? Nå, okay. Hvor har du gjort af ovnen? Den står stadig deroppe. Åh nej. Jeg kan godt finde tilbage. Det kan jeg ikke. Uheldigt. Jeg prøver at gå den her vej. Ret meget iron her. Der! Okay. Må jeg ikke tage noget mad? Jo. Men bare en. Ja, jeg tog alle fire, men jeg spiser kun en.
Jeg har to liv tilbage. Nå, vi har glemt at sætte tid. Nå, det er også lige meget, hvor lang tid vi spiller. Nej. Næsten. Det skal ikke være for lange videoer. Men nej, altså, så tænker altså, jeg havde tænkt, at det skulle være sådan... Altså, det her, det er vores første let's play, altså. Så vi bare så videre det. Vores kanal, den er lige startet. Lige start. Okay. Jeg kan se dig. Au. Der kunne jeg se et barn. Ah, creeper! Gå! Væk! Væk, katter. Ja, som jeg sagde før, så må jeg lige leve med det, indtil au! Der er nogle flere fakler. Du ved. Jeg tror godt, jeg ved, hvor du døde. Okay, det var den der vej, vi gik. Og det er nat. Hvor var det, vi har kommet fra? Jeg kan i hvert fald godt finde der, hvor jeg døde. Men jeg kan se dit navneskilt. Nå, det var ikke der, hvor jeg døde. Ja, kom op der. Okay, det var ikke her, jeg gik død. Altså, jeg kan godt... Hvis du går til ovnen... Kan du så finde vej? Ja, yeah, og jeg er oppe ovnen nu, så... Okay. Så bare lige, hvor jeg gik ned. Det er så det. Jeg kan huske. Ja, fedt. Gik du ned her? Jeg ved ikke, hvor jeg gik ned. Måske var det her. Jeg har... Ja, jeg havde sådan... herinde, tror jeg, det var. Tror jeg. Jeg tror det. Og hvis du ikke kan finde det, hvad som er alt vores mad. Nå ja. Jeg tror, det var herhenne. Ja, jeg fandt det. Godt. Ah, creeper! Døde du? Au. Nej. Men du var tæt på. Rigtig tæt på, fordi bagefter faldt jeg ned i lave. Døde. Oh, yay, yeah, iron! Nej, jeg mistede min pickaxe. Eller ligger den herovre? Vi har 18 stykker iron i ovnen, som jeg lige har været med mig. Okay, alle mine ting ligger bare spredt. Og som alle andre let's play, så er det jo lidt kedeligt lige i starten, når man ikke har nogen ting. Gå, skelet, nu gider jeg dig ikke mere. Gå, ja. Jeg fik vores mad. Måske skal vi sætte tiden her. Ja, jeg holder øje med tiden her lige nu. Nå, okay. Hvordan så er vi optaget? Sådan cirka 12 minutter. Okay. Cirka. Nej, okay. Måske lidt længere tid. Okay, altså, jeg kan jeg se... Jeg regner med videoen, det bliver sådan nogen på 17-20 minutter. Altså, jeg kan se dine fakler, men jeg ved ikke helt, hvor de fører hen. Nej, de... Jeg er lige her. Vil du op, eller hvad? Jeg kan se en udgang. Vil du op? Ja, jeg er på vej op. Nå, okay. Jeg er ellers på vej op. Du er hen i en sandverden. Eller en ørken. Nej, okay, det var bare en lille smule sand. Og ved en masse får. Havde du nogen senge? Nej, men jeg havde uld. Ja, lys. Du kan lave nogen senge. Ja, jeg kom op lidt. Kan jeg komme op der? Jeg mistede heldigvis heller ikke mit træ. Det andet sprang i luften. Ja, jeg fik faktisk... Ej, okay, jeg fik min pickaxe. Nu laver jeg lige sengen. Vi skal have fundet noget mad. Skal vi begynde på den der farm? Ja, kan vi ikke lige sove? Undskyld. Hvad var det? Ah, det var zombien. Det var ikke mig, heldigvis. Hvad er det, du skadet af? Nå, det er min hanker.